Goddag. I dag skal vi spille Det der er krammespil. Kan du fortælle, hvad det er, vi skal? Vi skal spille det her spil. Bamboozle, eller hvad det hedder. Og det lugter af virkelig Lugter surt til her. Okay, er du klar? Ida far får lov til at starte. Skal jeg starte? Ja, jeg skal... Okay. Der er sådan en snordæmmer, så er der. Hallo, hvad skal vi brække os i? Er det rød eller... Rød Den eller... har hoved. Jeg skal ikke brække med Skal jeg vælge rød eller... Så må du brække. Okay, så er det sådan en her, eller hvad? Nej. Klam. Er den rød? I må hjælpe mig, for jeg Nej, kan ikke den se. er ikke rød. Nå, så er det Det ikke er sådan heller ikke en rød, du skal have. Den er ikke rød, det er den her, du skal have. Ja. Er det den her? Spis den. Ej, hvor er det klam. Ej. Det er min kop. Føj. Ej. Jeg sagde jo, man brækker sig. Ej, hvor er det klamt, mand. Det er dig, Olivia. Yay! De er begge to gode. Du skal huske at vise, hvad du tager, jo. Den blå tog jeg. Det er tandpasta. God. Held og lykke, macaroni. Nu skal jeg ligesom jeg fik. Den Det er cappuccino. Jeg smager den af. Cappuccino. Nej, cappuccino eller lever og løg. Ingen af dem er gode. Ej, jeg vidste... Prøv at dufte den først. Nej, jeg vil ikke lugte den. Ja. Ja, det var den, jeg fik. Held og lykke. Nej, man kan ikke dufte, hvilken en man får. Nej, hvad det, jeg tror, det er den... Det er enten eller. Kom så, Ida, du kan gå. Nej, det var. Så. Puh her. Kom nu. Ren i munden, og tyk på den. Spyt den af, hvis det er. Ja, spyt det her i. Eller vent. Den er faktisk okay. Du skal have ind i munden. Ej, hvorfor skal den smage kaffe? Ej, vel. Tutti frutti eller stinkesokker? Det er dem her, ikke også? Må jeg se? Den der. Nej. Det er sådan en der. Nej, det er den her. Den der. Den ser sådan her ud. Det er en meget ulækker en. Hvordan kan du holde ud og tykke på den? Det er tutti frutti. Ah. Ej, jeg kan ikke være med. Jeg kigger bare Ej. på. Orange. Juicy pære eller bussemand. Bussemand smager jo You got it, bro. Jeg kigger bare på. Jeg skal ikke. Kom, you can do it. Ind i munden. Nej, I skal da proppe den ind i munden. Skal du proppe den ind i munden? Nice. Okay, prøv igen. Ej, jeg tager den. Skal jeg ikke tage en anden en? Jo. Så fik jeg den samme igen. Hvad står der? Peach. Peach eller... nej, det er fersken eller opkast. Sådan noget. Halleluja. Jeg tror, jeg var heldig der. Smager fersken. Ej. Cappuccino eller... så har vi alle sammen prøvet den der. Det er, hvad hedder det, lever og løg eller cappuccino. Den smager kaffe bare lige. Kaffe eller Min, den smagte eller af lever kaffe. og... Den lugter. Min den smagte af kaffe. Jeg kan ikke finde ud af, hvad min smagte af. Det smagte bare varmt. Ind med den. You can do it. Tyk på den. Hvad er det? Den er ulækker. så var det nok lever og løg. Okay. Ej, hvad det lugter, mand. Nej, igen nu. Tutti frutti eller stinkesokker? Nu vil jeg drikke noget vand. Den der. Hvad? Nå. Du skal have Er du okay? Ej, hun vil dø. Er den her? Ja. Havde den der ikke sådan en gul plet på? Det er sidst plet. Okay. Den ser sådan her ud. Den er bare vammel. Og sådan en gul plet på. Okay. 1, 2, 3. Nej, du skulle tage den grønne. Nej, det var den der, han landede på. Og så giver han bare derover, så han kunne læse, hvad der stod. Nej, det smager bare ikke overhovedet ikke. Ej, død fisk.
Jeg vil være den, der finder dem Du til er jer. heldig, du får banansmoothie, eller du får død fisk. Far, må jeg finde dem til dig? Ej, jeg kan ikke. Vi gør det. Far, jeg må godt finde dem til dig. Den lugter faktisk ikke så dårligt som alle de andre. Det hele lugter bare surt her. Far, må jeg godt finde nogen til dig? Dem der, du lander på Ja. med. Ej, Jeg tænker en mere. Ja, indtil jeg får en dårlig mere, end du får en dårlig mere, okay? Fordi det er bare varmt, det her. Ej, Du tykker Nu ved du, hvorfor jeg ikke har været med til at starte med. Den er den sort Den der. der, eller den Den derovre. vælger du den eller den Toasted sorte? marshmallow eller en stink, hvad hedder sådan en stinkeinsekt. Tager du den eller den? Det var den sorte, jeg fik. Den der. Nej, det var med begge to, du landede Nej, på. den landede mest herovre. Okay. Oh my god, halleluja. Det hele smager bare ulækkert nu. Om det er rigtigt eller... Den smager ikke af noget af det. Jo, den smager af brændt skumfilet. Så du fik en god Det smager mærkeligt. High five. Right and go in. Det er vel en god en der. Hvad Det for er den der. Okay. Ellers er det den der. Så de frugtige eller stinkesokker? Nej, det er den her. No. Det er lakrids eller brændt viskelæder. Ej. Okay, skal vi sige en mere? Nej. Okay. Jo, så kan vi gemme dem her. Føj. Må man gå ind. Nej, jeg får også lakrids eller brændt viskelæder. Den er helt sort. Spis den, spis den, spis den, spis den. Jeg var heldig. Lakrids. Den er ikke, det smager bare ligesom som... Det vil være det værd. Begge dele vil være værst for mig, for jeg kan ikke lide Kan jeg lakrids. sige til dig også. Ej, jeg fik den og ikke. Banansmoothie, så tag en anden. Så en anden. Ej, jeg vil ønske en af jer landede på den der. Du får den der, som jeg fik før. Skud op. Vælg en god Stinkeinsekt. til mig i dag. Stinkeinsekt eller en toasted marshmallow. Jeg fik den der skumfidus. Brændt skumfidus. Ej. Jeg var heldig. You got it. You got it. You got it. Den her lugter lidt lakrids. Det hele lugter surt til dig. Ej, nu begynder den. You got it, come on. Ind i munden. Spyt den ud i Ind i den her. munden, eller jeg propper den i munden på dig. Altså, du spyt den. Men du skal lige tykke på den jo, så du kan nå at smage. Tyk på den. Tyk på den. Tyk på den. Tyk på den. Var du heldig? Oh my god. Det var ikke særlig lækkert. Vi kan gerne sige tommel op til Vi kan lige tage klamhed. en mere. Tommel op, tomhed. Vi kan lige Tommel op tage til 10 klamhed. mere. Nej, 10 mere. Nej. En mere. Okay, sidste så. God nu. Tutti frutti eller stinkesokker? Den smager lidt af 1, 2, 3. papir. Det er tutti frutti. Jeg har været heldig. Den blandt i midt imellem så. Den der, den gang lander til. mest på den der. Nå, men den lander mest. Ja, prøv nu. Bare lige, vi skal være lige. Sådan, nu er den i hvert fald lavere. Så skal vi se, hvad det er. Jeg har næsten Farvel. lige fået den. Nej, jeg har ikke Nej, engang fået den. det er våd hund eller top bananer. Bananer. Jeg har ikke engang smagt en hund. Nå, nu er Hvad det betyder smag. top bananer? Jeg tror, det er bare banan. Eller andet. Så våd hund til dig, Hes. Den lugter. Det er very moist dog. Kan du holde min hånd? Våd Nej, brud. kan du holde min næse? Skal jeg holde din hånd? Kan du holde mig Kan jeg på holde din næsen? hånd, lille du? Hold mig på næsen. Vi siger tommel ned for lækkerier og tommel op for ekstra klam. Yes. Mange tak. Det var very good. Very nice. Tak for denne gang. Ulala. Nice.